Kanal 37. Han vil tage forbehold for nye traktater, men trække sig ud af for længst underskrevne. Et stort festivitas på området ved velkomstcentret på Fynsiden. Arrangørerne har lagt op til en helt stor festdag, og der er inviteret gæster fra både nær og fjern. Kom lige manden, for han var blevet og venter. Ja. Vi ved ingenting. Jeg har sådan et citat